Og hvad skal vi så lave i dag? Okay, vi skal lege med det der. Ja. Det er sådan noget. Og jeg har også en lige der. Så det skal jeg. Hvad siger du til det, Hassan? Det var så en trøje. Det har du fået. Din trøje. Wow. Så igen. Ja, nu skal vi vise nogle skills. Og nu populære skills. Ja, Hassan, du er startet med at vise dem. Det gør du. Nej, du starter. Nej. Damerne først. Nej, ja. Nej, fint nok, så starter jeg. Okay. Let's go. Det var sjovt. Ja. Hassan, din tur. Okay. Jeg tror, vi skal have det lidt mere sikkert. Så tager jeg sådan. Jeg kører rigtig hurtigt.